Tak for det, og tak igen for, at I møder op her i dag. Tak til dig, Hans og Hanne, for at invitere mig. Tak også til dig, Hans, for at køre mig rundt i din firehjulstrækker. Sådan en skal jeg også have engang. Jeg har en tohjulstrækker derhjemme, og den havde ikke klaret al den sne heroppe. Men jeg vil så også tilføje, at jeg har aldrig set så mange Tesla'er holde parkeret ude i rabatten, altså kørt galt, eller gået ud, eller altså ude af funktion på en eller anden måde. Og det var lidt underligt for mig at komme til Norge. Jeg troede, at Teslaen ligesom var kongen af Norge, og så holder de alle sammen ude i rabatten og gået ud, og fungerer ikke, og vi skal tage sneen alvorligt, får vi at vide. Og de der elbusser, de er købt i Kina, eller produceret i Kina i hvert fald, de går også ud. Og på en eller anden måde, så i løbet af et kort øjeblik, så krakelerede hele det der billede af det velfungerende Norge, krakelerede for øjnene af mig. Det var som om, at det her velsmurte skandinaviske udgave af Saudi-Arabien ikke kunne levere på årets første rigtige vinterdag. Det var lidt overraskende, og det tager jeg med mig hjem og skriver måske endda en klumme om i et dokument. Men jeg skal jo tale om noget helt andet, og det er der, hvor jeg igen har fået en bunden opgave. Jeg skal tale om 20 års Danmarks historie, som egentlig har været ret dramatisk, og som også udstikker en pil fremad, så vi kan se, hvor vi er på vej hen, og hvor måske i Norge, og i hvert fald også i Sverige er på vej hen. Det er 20 år både med noget geopolitik, men også med en pressehistorie, som i særdeleshed handler om Jyllandsposten, hvor jeg var ansat i 15 år. Det er en historie, som tager udgangspunkt i nogle begivenheder, og det gør den, fordi min gode ven Henrik Gade Jensen, som er sognepræst nede på Lolland, Danmark, han fortalte mig en gang og mindede mig om, da jeg var i gang med at interessere mig for en hel masse politiske ideologier og systemer og alt muligt andet. Husk nu, Michael, at det, der driver historien, det er begivenheder. Det er ikke idéer. Du er sådan en idémand, sagde han til mig, og søgte selv over i kirken og blev præst. Det er begivenhederne, der driver historien. Og det burde jeg jo have vidst. Men på en eller anden måde, så ville det jo næsten være nemmere, eller mere sådan, jeg kunne godt ønske mig, at det var de gode idéer, der drev historien. Men det tror jeg ikke, det er. Vi lever i den tid, vi lever i, på godt og ondt, og det er ikke altid de bedste idéer, der sejrer. Sådan er det bare. Sådan sagde vores forfædre jo også, og vi ville være nogle privilegerede skarn, hvis vi troede, eller næsten børn, hvis vi troede, at vores egne idéer altid ville vinde den idékamp, som altid foregår. Nej, det er begivenhederne, der er vigtige, sagde min ven. Og det, jeg skal tale om her, ret kronologisk, det er en periode, som I selvfølgelig kender selv, men som egentlig har været meget lærerig for mig at spole baglæns ind i. Den har en dramatisk åbning, som I alle sammen kender. Så er der noget mere forspil. Så er der noget mellemspil i 4 akter, hvor Norge faktisk indtager en ret afgørende rolle, eller en episode i norsk historie, som I nok allerede har gættet, hvad er, betyder noget. Og så er der til sidst en stor grande finale og en konklusion. Jeg ved ikke helt, hvor lang tid jeg har til rådighed, men jeg taler til, at jeg bliver afbrudt, og så må vi få nogle spørgsmål, eller en øl, eller 2, eller hvad det nu bliver til. Godt. Titlen er fra Mohammed-tegninger til Koranloven. I kender godt det med Mohammed-tegningerne. Koranloven er en lidt nyere opfindelse, som jeg skal vende tilbage til, men den handler kort sagt om det lovkompleks, som er blevet indført i Danmark for en måneds tid siden, hvor efter det er, nu skal jeg måske lige citere det korrekt fra loven, hvor efter hvor efter utilbørlig behandling af genstande med væsentlig betydning for trossamfund er forbudt. Utilbørlig behandling. Og der tænkes jo især på afbrænding, ikke så meget af Bibelen, men snarere af Koranen. Det er bare så I er med på, hvad det er for et slutpunkt, vi har, og startpunkt. Godt. Jeg kommer ind i billedet lidt sent. Min ven, det ved jeg ikke, om jeg kan sige, han er 10 år ældre end mig, men jeg har fulgt ham i mange år. Han hedder Flemming Rose, og vi er på
på mail. Vi korresponderer. Jeg arbejder på det tidspunkt på Berlingske Tidende, som det hed, det der hedder Berlingske i dag. Og jeg var kørt lidt træt. Vi havde fået endnu en åndssvag redaktør, som hedder Lisbeth Knudsen, og som selvfølgelig var socialdemokrat, og derfor blev hun redaktør for en borgerlig avis. Sådan er det jo i Norden. I hvert fald i Danmark. Og Flemming Rose, han var dengang kulturredaktør på Jyllandsposten, og han kom til mig og sagde, altså på avisen her, jeg kan ikke lige huske, hvad dato det var, i september 2005, den skal du lige sørge for at læse, der kommer noget spændende. Vi har nemlig, vi bringer nogle Mohammed-tegninger. Og jeg må indrømme til min egen skuffelse i dag, at jeg faktisk blev lidt træt, da jeg hørte det i 2005. Så, for fanden, Flemming Rose, hvorfor nu det? Kan vi ikke holde op med alt det der med islam? Jeg gider ikke rigtigt, jeg gider ikke læse Koranen, og jeg er træt af det, jeg er træt af perkerne i mit nærområde, jeg er træt af skolerne er ødelagt, jeg er træt af det hele er ligesom sovset ind i velfærdsstat og immigration. Kan vi ikke snakke om noget andet? Det var min spontane, sådan umiddelbare, lidt dovne og lidt overfladiske reaktion. Men så sagde Flemming, det der med de der Mohammed-tegninger, det bliver vigtigt. Men jeg troede ikke på ham. Men han havde ret. Der gik jo ikke ret lang tid. Så var de tegninger her, der og alle vegne. Og der var også lavet nogle ekstra tegninger, som slet ikke var optrykt i avisen, som blev runddelt i Mellemøsten, selvfølgelig med henblik på at skabe vrede og opstand og ballade og ambassadeafbrændinger, hvad ved jeg. For lige at rekapitulere historien for de, der har glemt den, så var Jyllandsposten blevet opmærksom på, at der blandt danske bladtegnere var en slags selvcensur. Man ønskede ikke længere at tegne noget som helst, at lave grin med noget som helst, der havde med muslimer at gøre. Og det var den selvcensur, den kultur, den tidsånd blandt danske illustratorer, altså bladillustratorer, som Jyllandsposten gerne ville teste. Og så bad de en håndfuld tegnere, de bad faktisk alle danske bladtegnere over at levere en Mohammed-tegning, hvis de havde lyst, og det var der en 12-13 stykker, der turde eller gjorde. Nogle af dem var faktisk vendt imod Jyllandsposten initiativ, som de opfattede som en slags aktivisme, en journalistisk aktivisme, at Jyllandsposten opfandt nogle nyheder, men de blev trykt i avisen, og så kender I resten af historien, det gik bananas i Mellemøsten. Jeg synes, det var ret spændende, da jeg egentlig havde fået tænkt mig om, og havde begravet min egen sådan træthed og væring ved det, og tænkte, den der Jyllandsposten, den vil jeg gerne arbejde for, og det lykkedes så også at komme derover. Og det, der interesserede mig, det, der fascinerede mig ved Jyllandsposten, det var, at her var altså en avis, som mente det der med, at den sekulære lov stod over den religiøse lov. Man genoplevede og vedligeholdte en god, gammel publicistisk tradition, nemlig satiren. Vi fastholder altså på Jyllandsposten, sagde Flemming Rose, at vi har lov til at satirisere, vi har lov til at håne, spotte og latterliggøre enhver, ikke bare politikere, også religiøse ledere, religioner, idéer. Der er ikke nogen, der er hellige. Ikke engang dem, der kalder sig hellige, eller profeter, eller hvad de ellers gør. Og det synes jeg var et arketypisk eksempel, da jeg havde betænkt mig om, et arketypisk eksempel på skabelsen af en kritisk offentlighed, og på frie medier, der turde sige det, som selv jeg i en tidligere udgave faktisk var lidt træt af at høre på. Og det var jo altså det, der skete i 2005. Men hvis I kigger i jeres historiebøger og jeres kalender, så kender I jo et forspil til, der skete. Fordi den lille episode i Danmark med selvcensur var jo ikke grebet ud af luften. Jeg nævner bare den 11. september i 2001, angrebet på USA. Jeg nævner terroren i Madrid i 2004, terroren i London i 2005. Altså fornemmelsen af, at muslimer, altså de vagter af slagsen, ikke almindelige muslimer, men de mest radikaliserede af slagsen, kunne te sig præcis som de ville, og springe folk, busser, børn, kvinder, mænd, alt muligt i luften efter for godt befindende. Og nu vil de også lige pludselig indrette, hvordan aviserne skulle være. Det synes jeg synes på en måde, det hang sammen, at det der med Mohammed-tegningerne var jo nødvendigt, fordi der var et problem med visse muslimer og arabere i de vesteuropæiske lande. Der var måske også problemer med arabere i de arabiske lande, men det synes jeg egentlig ikke tilkom mig at have en mening om. Men jeg mente, der var
det var rimeligt og legitimt at interessere mig for, hvordan mennesker opførte sig i mit eget land. Og derfor så begyndte jeg at arbejde for Jyllandsposten, og det gik derudad. Vi fik terrorsikring på hovedsædet i Aarhus blev armeret, havde jeg nær sagt, som Fort Knox. Der var koder, der var PET, der var overvågning, der var sikkerhedssystemer, der var alle mulige krumspring, der blev sat nye døre op, så man ikke kunne komme lige ind fra gaden. Man gjorde det, der var nødvendigt for at sikre fri publicistisk virksomhed i Danmark i 2006. Det var nødvendigt, og der var også, som nogle af jer sikkert vil vide, forsøg på at infiltrere både domicilet i Aarhus og redaktionen i København. Der var simpelthen forposter ude, som forsøgte at fubbe sig til indgang. De optog med kameraer, skjulte kameraer, hvordan redaktionslokalerne lå, selvfølgelig med henblik på at gøre det, som terrorister gjorde senere nede i Paris med Charlie Hebdo, altså forrette dødelig virkning på Jyllandspostens redaktion, hvor jeg selv havde min daglige gang. Men for at forstå den her historie, som altså går fra 2005 til for nylig, så sker der også nogle andre ting rundt omkring i verden, og der er vi igen på det niveau, som hedder begivenheder. I kender den godt, men jeg er nødt til at nævne den for, at man kan forstå, hvorfor tingene udvikler sig, som de gør. Der er en ung mand, der hedder Anders Breivik, som foretager sig nogle balstyriske ting her i byen. Det kender I alt til. Frygtelig tragedie. Men på en eller anden måde, så sker der også det i den vestlige offentlighed. Alle de terrorangreb, Vesten havde været udsat for efter, ja også før 9/11, men altså fra 9/11 som den mest ikoniske episode, at de på en eller anden måde blev lagt i en kurv, 1-0, og så kom Breivik, så stod der 1-1. De højre radikale kunne også være med. Det var i hvert fald en fornemmelse, som nogle iagttagere havde, at på en eller anden måde, så var det nulstillet. Og I må ikke misforstå mig. Jeg forsøger ikke at nedgøre eller minimere den grusomme handling, der skete i Norge på øen Udøya. Det er ikke det, men Breivik-episoden havde en bestemt virkning i den vestlige, især den skandinaviske offentlighed, at til trods for alt det ballade, vi havde haft med terror rundt omkring i Vesteuropa, så blev det lidt forkert at kritisere arabiske traditioner, klaner, hvad det måtte være, muslimske medborgere, som det hed sig. På en eller anden måde stod det 1-1. Men der kom nye terrorbølger. Der var Paris, der var Charlie Hebdo, som jeg nævnte før, der var angrebet på et spillested Bataclan. Der var også en episode i København, som jeg heldigvis selv ikke var involveret i, med angrebet på Lars Vilks-selskabet og synagogen i København i 2000. Og det har jeg selvfølgelig glemt at skrive ned, og det er pinligt, jeg ikke kan huske, hvornår det var. Jeg mener, det var i 15. Var det i 16? Jeg kan dårligt huske. Jeg kan huske, at jeg var på ferie i Sverige af alle steder det var vinterferien. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så var jeg lidt en kylling, fordi jeg havde været med til at arrangere 6 eller 7 møder i Lars Vilks-selskabet, hvor jeg var almindelig medlem. Og jeg havde haft, og det er ikke noget, jeg siger for at spille bagklog, jeg havde haft en lidt dårlig fornemmelse med Krudttønden. De, der ikke kender Krudttønden, skal nok lige have en kort præsentation. Krudttønden er et sted, sådan et åbent spillested, hvor der er sådan en glasfacade, man kan gå lige ind fra gaden, og man kan ret hurtigt være inde i den store sal, som er på størrelse med den her. Så jeg sagde til Helle Merete Brix, som er formand for Lars Vilks-selskabet på det tidspunkt, jeg har sådan en dårlig fornemmelse med Krudttønden. Kan vi ikke se os om efter et andet lokale, hvor vi kan afholde de her møder? Jeg er utryg ved det. Jeg synes, det er fornemt. Man kan gå lige ind, og man kan stå herovre i Fælledparken med en kikkert og se, hvem der kommer, hvornår de kommer. Og der står 2-3 politifolk. Jeg føler mig ikke helt tryg med det. Og Helle sagde, ja, det er måske rigtigt. Vi holder det næste møde et andet sted. Og så tog jeg på vinterferie med familien, og blev selvfølgelig ringet op, og det hele stod på den anden ende, og så var den gal i København. Kort efter var den gal i Nice, det husker I også, angrebet på Avenue de Anglais, er det ikke sådan, det hedder? Det store avenue ud til Middelhavet. En mand sætter sig ind i en bil og pløjer
igennem en hel menneskemængde. Nogle uger før eller efter, jeg kan ikke rigtig huske det, der var den gal i Bruxelles, og det var den så også lidt senere igen. Og alt den, altså pointen med at nævne de her episoder, voldelige episoder, er bare at rekapitulere historien, fordi de fleste af os har lyst til at glemme det. De fleste af os har måske endda glemt det. Men de er med til at skabe en spiral af frygt og utryghed, og hvad er det overhovedet for en tid, vi lever i. Og så sker der noget tredje, som er næste akt i den her historie, nemlig at en hel masse mennesker får nok, eller vil væk fra Mellemøsten, krydser de grænser, man kan krydse, bryder EU's såkaldte ydre grænser. De eksisterer ikke. Så man kan gå lige hen over dem. Man kan i hvert fald finde en rute, som er opportun, og til sidst så kan man krydse Østersøen og vandre op ad de danske landeveje. Det var det, der skete. Og den episode var jo brutal nok i sig selv, og også den var vild, fordi på en eller anden måde så kom de flygtninge, som det hed sig, at det var en flygtningekrise, men det var jo i virkeligheden migranter, som selv af egen drift havde transporteret sig hen over flere grænser, og så helt op til Nordeuropa, helt op i Skandinavien. Og på en eller anden måde, så forenede de, så kravlede, jo længere nordpå de bevægede sig, jo længere op i offerhierarkiet kom de også. Altså de var udsatte, de var børn, de var kvinder, de gik på motorvej, de fik lov at komme ind. Og det skabte altså en selvtillid hos mange af de migranter, som kommer til, som selvfølgelig beredte vejen for, at flere kunne komme til, ikke mindst kvæg familiesammenføring. Der er en fjerde akt, som må med i forståelsen af, hvad det er, der sker, hvad det er for nogle begivenheder, der fører os frem til klimaks. Det er en bevægelse, eller en organisation, som hedder OIC, Organisationen af Islamiske Lande. Det er en sammenslutning, relativt løs sammenslutning af 57 islamiske stater, anført af Saudi-Arabien, Pakistan og Egypten. Og de har igennem en årrække, det er for længst dokumenteret, gjort hvad de kunne for at infiltrere FN-systemet, påvirke, jeg mener ikke sådan som spioner, men påvirke det, altså udøve lobbyvirksomhed over for FN, og lave den ligning, der hedder, at religionskritik er lig med racisme. Altså det er en fuldstændig gængs opfattelse mange steder, især selvfølgelig på venstrefløjen i Vesteuropa, at blasfemi er en slags hate speech. Altså hvis du gør grin med andre folks religion, ja, måske endda din egen, så udfører du hate speech, altså hadsk tale. Og det har ført til et stadig stærkere ønske om blasfemilovgivning rundt omkring de europæiske lande, som jo egentlig havde afskaffet blasfemilovgivningen tilbage fra 1700-tallet og 1800-tallet. I en langt historisk bevægelse havde man frigjort sig fra blasfemilovgivning rundt omkring i Europa. Nu var man stille og roligt på vej tilbage. Og man var tilbage ved at gøre noget, som egentlig lyder ret uskyldigt, nemlig at man vil udvide menneskerettighederne. Og det betyder, at man vil også gøre menneskerettighederne til noget socialt. Og hvis menneskerettighederne er noget socialt og ikke noget individuelt, altså noget kollektivt, så kan man kræve, at man skal beskytte bestemte grupper mod blasfemi for eksempel. Og det er i virkeligheden, sådan som mange andre, som ikke befinder sig på venstrefløjen, har argumenteret for, en forvanskning af menneskerettighederne. Fordi menneskerettighederne knytter sig an til individet og til den enkelte. Før, der var folk eller aktivister, politikere, klanførere, sheiker og alt muligt andet, de var fuldstændig på det rene med, at shariaen stod over sekulær lov. Der var sådan en vis form for ærlighed forbundet med det udsagn, altså at shariaen og Koranens bestemmelser og love og forudsigelser og alt muligt andet var hævet over den almindelige demokratiske lovgivning. Det var den i Saudi-Arabien, det skulle den så også være i Vesten. Men nu
rejste der sig en ny retorik, formet af OIC, altså Organisationen af Islamiske Lande. En ny retorik, der ville udvide menneskerettighederne, og som med stor held fik påvirket noget så europæisk som den europæiske menneskerettighedsdomstol i Strasbourg, der med henhold til en sag i Østrig i 2021 taler om, at man vil forhindre legitim indignation blandt muslimer. Altså beskytte dem for blasfemi. Og de blev selvfølgelig bakket op af vestlige multikulturalister, og de blev sådan set kronet af OIC's egen udtalelse fra Kairo i 2021. Og nu citerer jeg. Det er et slående citat. Ytringsfriheden må ikke bruges til at krænke helligheder eller værdigheden hos profeter, religioner, religiøse symboler eller til at underminere moralen. Så er spørgsmålet, jeg gentager lige, ytringsfriheden må ikke bruges til at krænke helligheder eller værdigheden hos profeter, religioner, religiøse symboler eller til at underminere moralen. Så er det gode spørgsmål, hvad pokker må ytringsfriheden så bruges til? Og det er selvfølgelig her, via de begivenheder, jeg har beskrevet og ridset op, og den aktivisme, man finder på venstrefløjen og hos Organisationen af Islamiske Stater, at koranloven bliver til. Den opstår jo ikke ud af det blå. Den bliver til i lyset af nogle begivenheder, i lyset af en bestemt politisk påvirkning af myndighederne. Og dem, der er drivende i Danmark, det er faktisk vores egen udenrigsminister, Lars Løkke Rasmussen, som tidligere havde været formand for Venstre, men som nu er gået ind i Moderaterne og sidder i en samlingsregering sammen med Socialdemokratiet og Venstre, som Lars Løkke Rasmussen kom fra. Det er en flertalsregering, så den kan sådan set gøre, hvad den vil. Og den konkrete anledning har selvfølgelig været, at man ville stoppe koranafbrændingerne rundt omkring i Danmark, anført af Rasmus Paludan. Men min påstand er, at det ikke Paludan. Altså Paludan er den udløsende faktor. Der har været et langt forspil, og det er det, jeg har forsøgt at ridse op her. Altså en lang påvirkning, en frygtspiral, en fornemmelse af, at vi måske hellere lade være med at krænke eller provokere muslimske samfund, muslimske talsmænd, arabiske bandeledere, hvem det ellers kan være. Det skader Danmarks interesser. Det var ministerens egen ord, at udenrigspolitikken, og dermed at Danmark faktisk kommer til at minde lidt om Kina. Det er sådan en slags kineserlogik, at udenrigspolitikken skal trumfe indenrigspolitikken. Det er Danmarks interesser ude i den store verden, der skal diktere, hvad vi skal gøre i Danmark. Det er et nyt paradigme. Sådan har det ikke været sådan har det været under besættelsen. Det er faktisk det, man kalder for samarbejdspolitik. Når man underlægger sin egen indenrigspolitik, det der sker, eller det man mener er svaret på de udenrigspolitiske udfordringer. Og det har ført til, at der nu er gennemført en koranlov, som forbyder utilbørlig behandling af genstande med væsentlig betydning for trossamfund. Man freder altså Koranen. Det er jo ikke andre trossamfund end det muslimske, man tænker på. Der er jo ikke problemer med jøderne. De er så få, og de er i øvrigt assimileret helt forbilledeligt ind i det danske samfund. De bidrager til det danske samfund. De har udmærket sig inden for alle mulige forskellige områder. Kunst, videnskab, arkitektur, hvad ved jeg. Jøderne er der ikke noget problem med. Der er heller ikke problem med pinsebevægelsen. Der er ikke problem med Hare Krishna. Der er ikke problem med lutheranerne eller med katolikkerne eller nogen som helst andet religiøst trossamfund i Danmark. Det er kun lige det der med muslimerne, der er problemet. Det ved vi godt alle sammen, men vi siger det ikke. Så man har altså i Danmark hejst et ret overraskende, synes jeg selv, jeg, der har fulgt sagen og været med på Jyllandsposten, forsøgt at hejse et helt andet flag, et Dannebrog, et stolt rødt og hvidt Dannebrog, er blevet erstattet af et hvidt flag, hvor vi jo i bund og grund opgiver suverænitet og siger, at det er lobbyister eller magthavere i alle mulige andre lande, der skal diktere og bestemme, hvad vi skal gøre i Danmark, og hvordan den sekulære danske lov skal være indrettet. Det er ret vildt, når man tænker over det, og det er et Rubicon,
vi har krydset i dansk historie. Det er en ret vild Danmarks historie de seneste 20 år, jo mere man tænker over det. I 2006 så stod vores statsminister Anders Fogh Rasmussen fast på, at Jyllandsposten havde en fuldstændig definitorisk ret til at bringe satiriske tegninger af hvem som helst. Han blev inviteret til af venstrefløjen og andre medier, inviteret til eller bedt om at mødes med repræsentanter fra det muslimske samfund i Danmark, forklare dem, indgå i en eller anden form for dialog, lave en eller anden form for ordning, lave en aftale, afbøde det, skælde ud på Jyllandsposten, fyre Flemming Rose, fyre mig eller fyre dem, som var ansvarlige for den her misære. Det blev han bedt om. Han kunne godt have fulgt dem, fordi stemningen var sådan cirka 50-50. Han kunne godt have gjort det. Han stod fast og sagde, sharia-lov har ingen gang på jord i Danmark. Så spoler vi frem til for få måneder siden i 2023. Regeringen ikke bare bøjer nakken, nej, regeringen går forrest. Det er regeringen, der indfører en ny lov, der skal kriminalisere kritik, politiske manifestationer, det de kalder utilbørlig behandling af genstande med væsentlig betydning for trossamfund. Først så bringer arabiske, muslimske indvandrere os en masse problemer, konkrete sociale problemer på halsen. Bagefter så skal vi ovenikøbet danse efter deres pibe. Det er eddermame stærk tobak, som man siger på dansk. Og hvad kan vi så konkludere? Jo, vi kan konkludere, at, og det er jo så banalt, som det næsten kan blive, selv børn ved det. Nu ved vi voksne det også i Danmark. Vold virker. Trusler om vold virker. Og trænger friheden tilbage. For 20 år siden var der en hel del, eller 18 år siden, var der en hel del, der anså Danmark for at være et politisk foregangsland. I dag, der er vi som end også et foregangsland. Det er bare for noget helt andet. Jeg vil mene, det er et negativt foregangsland. Og det understreger en pointe, som vi også kender fra litteraturens verden, nærmere betegnet den franske forfatter Michel Houellebecq, der i nogle af sine bøger har beskrevet en fremtid, som ingen af os bryder os om. Nemlig, at det ikke er muslimerne, der indfører sharia hos os. Vi gør det selv. Tak for ordet.